Han har da godt nok træls at høre på. Ja, ja, dude, det har jeg på GoPro. Som er det godt nok bare... Bare sig, du har det på Shadow på det Metal eller Plus TV. Det er ikke 5. Øj, nu kommer han tilbage. Hvad er, hvorfor kører du ind i mig? Du kan da godt nok ikke finde ud af kabinen. Betjent, indsatslæger kører ikke i demoen, har man kørt ind i mig. Ud af bilen, ud af bilen. Ud af bilen. Ud af bilen. Åh, jeg har fundet sådan en oval ting du, her. Du får en bøde for at køre ind i personen. Det skal du ikke gøre. Ja, du driftede lige over i mig. Har du hørt dig selv? Har du hørt dig selv? Har du nogensinde hørt dig selv? Det var et dårligt comeback. Prøv at komme med noget bedre. Han er da godt nok dum. Okay. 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 Fint. Fedt nok. Gud, jeg har lavet en battle cruise. Okay. Okay.